Nå, men det kan jeg godt betale sig at prøve om prisen hernede, hvis man har temperament til det. Jamen, det er ikke det samme som, når man ser det med sin egen øjne. Det er bare ikke det samme som, når man står op til sådan her. Det er det bare ikke. Når byen den starter der, ikke? Der starter byen. Går den hele vejen, og så alt det der bagved det der bjerg, der, det er så Kapas. Det er så det fattige område, der faktisk fylder rigtig, rigtig meget af byen. Og så går jeg, kan se bare hele vejen der, det var en betonjungle, mand. Wow. Antal, ja. Men jeg er rigtig sur på det der ukrainer, faktisk. Og russerne der. På grund af dem, så noget, der kostede 50.000 euro for 3-4 år siden, det koster faktisk 100.000 euro nu. Det er på grund af russerne og ukrainerne. De er alle sammen flyttet hertil. Så det er noget lort, mand.